Altså ret stram at dreje. Parker. Det er ikke den her, er det? Jo, det er nemmere nu. Okay, der er styr på det. Der er lidt stress kun. Jeg kan ikke se noget på solen. Åh ja. Jeg kan ikke se, hvor bolden er. Jeg vælter ud over lige om lidt. Tæller den jo ikke, men den må da filme stadig, ikke? Forbar, det er godt. Altså, de der står der ikke mere. Tallet, den tæller ikke mere. Jeg tror ikke, stadig filmer. Jo, den gjorde det jo i starten. Det er også noget til. Altså det her, det er sol er ikke rigtigt. Hvis vi falder ikke. For jeg hakker ret meget. Skal jeg zoome? Jeg kom til at zoome det forkerte sted, jeg zoomede derhen. Du må til at give nogle updates på, hvor bolden er. Ret god til det her, synes jeg. Hej, YouTube. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Det er Vita Fløj her. Kom
også. Eller min. Nej, det er lige meget nu. Det er bare motor. Natch? Nej. Natch er herude. God bold. Ej, nu vil jeg falde over så tidligt. Jeg kigger lige det her i stedet for, så jeg kan slet ikke se det, for det er meget smart her. Jeg har zoomet ind. Bare sådan, så det er lidt tættere på. Skal jeg zoome ud igen? Ja, nu har jeg zoomet ud. Jeg sveder nu. Så er klar! Nadja er med! Godt arbejde, Byr. Ja. Zoomer vi igen. Kom en hånd! Måske råbe lige ind i den. Vil du ikke også filme lidt? Jeg vil godt sidde ned, nemlig. Ej, hvor er du klam, mand.
Du kan godt hjælpe din veninde ned. Op, du falder ned fra. Ej, jeg mener det faktisk. Jeg skal også sådan lidt. Du holder også godt fast. Jeg burde finde dig. Det er meget ustabilt. Prøv at se de der snore, du bliver holdt af. Man kan ikke se dig mere. Du kan godt slappe af nu, man kan ikke se dig. Jeg har zoomet ind. Ja. Nej! Nej! Kom igen! Så er jeg mega bange for, at der kommer en vips her, for så går jeg helt amok, og så må du filme. Jeg er bange. Fred, henter du bolden? Hvem er det indkastet? Er det os? Jo, jeg havde næsten nok ikke hentet den. Yellow card. Es ist eine Karte, zu warte. Altså, hvis du lader være tilbage, så falder du ud. Ja. Det er åbent her. Det er Sille. Hej, Sille! Sociale Sille. Hvad er
Er det Klasse? Er det Bertram? Mathias Bertram? Nå. Okay, så. Jamen, kommer til at være på film igen. Nu er det der igen. Ikke mere. Skal jeg zoome nu? Og frispark! Tak. Og den sparker bredt ind. Det er lige perfekt. Skal jeg zoome mere ind? Prøv at se, hvor meget jeg zoomer ind nu. They don't know what we do behind the camera. Du er det fortan, der er til. Kom så bredt. Tror på dig. Speeder på pappa. Kom så bredt. Værsgo. Kom igen, bredt. Er det hjørne? Jo, okay. Så vil jeg bare zoome lidt ind. Skal jeg zoome? Prøv at se, nu kan man både se. Ja. Kan du ikke komme herhen? Jeg bliver oprigtigt fanget. That was not so good. Kom så. Her så brød. Prøv at se, hvor fri Signe hun er. Ja! Nej! Jeg troede, vi scorede. Kom igen! Alfred! Hvor meget tror du, man kan zoome ind? Jeg tror ikke, at man kan zoome meget ind. Jeg føler, at jeg filmer skævt. Hvad er det nu? Prøv at komme og se. Står det ikke skævt? Men det er altså ikke min skyld. Jeg har zoomet ind. Kan du se det? Nej, men det er fordi, at jeg skal også hurtigt kunne zoome ud igen. Det er også i tanden, hvis den hele tiden zoomer ud, zoomer ind, zoomer ud. Jeg forstår ikke, hvorfor du tør at sidde på den. Du er bare super meget med, vil jeg bare lige informere dig om. Hej, Mathilde! Ej, se, hvor meget man kan zoome ind op i hjørnet, så kommer der sådan en, hvor meget den er fyldt op. Jeg tror, jeg kan zoome helt ind på en spiller. Ja, så zoomer jeg ind på holdet. Ja, det gør jeg. Når vi scorer, for selvfølgelig scorer vi.
Den lå godt, faktisk. Godt lavet, faktisk. Jeg har altså været tæt på, eller vi har. Frisvær, yes. Og så Signe. Kom nu, Signe. Jeg ved ikke, hvad jeg skal. Hey, kom, de bliver her.
Jeg stiller den bare her. Altså, det er da ikke så meget. Altså, hvad er klokken? Sådan, hvor lang tid har den spillet? Hvis jeg spiller 22. Lyshimmel derovre, men det der, det er ikke så rart. Ej, vil du ikke filme nu? Nej. Hvad byr? Ej, ja. Oh!
Okay, var det tæt på? Nej. Hva? Ja. Ej, dommer. Ja, hun spiller frem. Ej, det havde vist været en god chance for os. Jo, kom der ikke vej til spænd. Hvis du er lige så god til at zoome som mig, så er det ikke ret. Vær virkelig god. Skal jeg skyde med stangen? Okay. Jeg ser op på den her ene, den med... Danny. Go! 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 Go!
burro. Jeg har tænkt på, at du er bedre til at filme end mig. Jeg tror, du er bedre til at filme end mig. Prøv at vente over den her stang, hver gang jeg skal gå. Hvem var det hos? Jeg ved jeg sgu ikke. Er han ikke i Horsens eller hvor fanden? Esbjerg, hvor han bor. Klar!
Jeg synes, at jeg den her. Det vil jeg se i så hvis de lige får øje på mig. Hvem tager mig? Sejt. Nej, så. Ej, et straffe. Skal jeg trykke på den her?